rigtig godt, når det er, når der er låst op, før man kommer. Halleluja, det er udfordrende, når man må sparke døren ind, når man kommer. Nej, det plejer jeg ikke at gøre. Det vigtigste, det er jo, at vi samles i Jesu navn. Yes. Og Gud har kaldt os alle sammen til at virke for ham. Så nogle gange så er der nogle ting, som Gud lige vil aktivere. Jeg har været på en vanvittig missionstur. Men det sjove det er jo, at de yngste, de står senere op end mig. Så halleluja. Så jeg kender mig ung og frisk, jeg er 55 år. Jeg startede fredag klokken 3, rejste jeg fra Stort. Og så over Stavanger, og så i Hirtshals lørdag morgen klokken 8 kørte jeg derfra, og så ned til Ikast, og så er jeg direkte ind i bilen, og så får Ikast til, til, hvad hedder det? Nakskov. Trondheim til. Nakskov. Og så var vi der, ikke? Og så var vi snakket med nogen, og så var vi på bønne, og så var vi at spise hos nogen, og så var vi på bønne møde i Nykøbing om aftenen. Og så lørdag formiddag, nej, søndag formiddag, så har vi møde, og søndag eftermiddag kl. 2 har vi møde, og så kørte vi hjem, og var fremme kl. 12, og to nætter kom jeg i seng kl. 1 om natten, og så var vi oppe og bede hver eneste morgen kl. 7, hen i kirken i Ikast. Halleluja, og så er vi her i aften. Jeg er bare 55 år. Så det er bare noget. Så vil jeg desværre ikke have min kone med, når hun kommer med næste gang. Klar, når hun er med, så er det helt vildt. Med den, som råber højst. Og jubler højst. Vi skal gå til Romerbrevet. Altså det, som jeg tror er meningen med, når vi bliver frelst, det er jo, at vi skal blive aktiveret. Vi skal komme i gang hurtigt som muligt. Så nogle gange så kan det være godt at få forløst nogle ting, vi kan blive påmindet om nogle ting. Men vi alle sammen har fået noget for Gud. Det er vi vel enige i. Så vi læser i Romerne 1, 16 og 17. Romerne 1, 16 og 17. Romerne 1, 16 og 17. For jeg skammer mig ikke ved evangeliet, det er en Guds kraft og frelse for enhver, som tror, både for jøder først og for græker. For i det åbenbares Guds retfærdighed af tro til tro, som det står skrevet, at retfærdighed skal leve af tro. Det er helt fantastisk. Vers 16. For jeg skammer mig ikke ved evangeliet. Halleluja, vi har ikke noget at skamme os over. Ha? Halleluja, så var jeg formodig. De unge skal være endnu mere frimodige, for de skal drive de gamle ud på gaden. Sådan som mig. Altså derfor kan jeg godt lide at være sammen med unge mennesker, for jeg bliver forfrisket af det. Jeg er helt vild med ungdommer. Jeg vil helst være sammen med ungdommer. Det er en Guds kraft til frelse for enhver, som tror. Det er det, som forløser kraften. Det er, at du tror. Og Guds kraft kommer over dit liv den dag, du begynder at tro. Tror du på det? Ja. Det er derfor, du bliver forvandlet. Fordi pludselig, så går du fra døden til liv. Du går ind i himlen, du kommer ind i Guds rige. Det er det, som sker, når du bliver frelst. Og så når du døber dig, så bliver Helligåndens kraft aktiveret. Og så kommer forståelsen for Guds ord. Men du er allerede et barn, og han iboende ånd i dig. Og om du døde der og da, lige efter du er frelst, så går du til himlen. Der er ikke noget frelse i dopen, men det er indgangen til tjenesten. Det er kraften. Så det er vigtigt. Og hvis du ikke er døbt, så bliv døbt. Men hvis vi går lidt længere ned her i vers 17, den sidste linje. Den retfærdige skal leve af tro. Så det eneste du kan gøre,
det er det, du har fået tro for. Men det, du har fået tro for, det kan du gøre. Men djævlen vil komme og stjæle din tro. Han kommer for at stjæle, myrde og ødelægge. Og det er, ordet, det er troen på Gud, på ordet. Det er ikke så nøje, at vi kan se forskellige ting. Men begynder du virkelig at tro på Gud, så er det godt alvor. Så bliver du farlig for djævlen. Fordi han vil gerne have sådan religiøse holdninger, lidt som, det går nok, ja. Gud er god, og Gud elsker alle. Og det er også rigtigt, men han hader synd. Så det ved alt, du skal gøre, ikke? Det må du få tro for at gøre. Så du må Gud vil give dig tro for det. Alt det, du skal gøre, det har du fået tro til allerede nu. Men for at gøre det, så må du aktivere den tro. Og det er skridtet. Men det starter altid med en tanke, du søger fuld. Og det er jo fantastisk, at det er tro, vi skal leve af. Og hvis du virkelig har fået noget fra Gud, så er det helt fantastisk. Og så er der en vis en overbevisning, altså. Men djævlen kommer og siger, nej, du er ikke falsk. Nej, det er det der med dopen, nej. Nej, for han får dig til at være en... stille og roligt, og ja, det går ordentligt. Derfor behøves ungdommer hele tiden. De kommer ind og roer op i hele menigheden, og alle de der, som har sat på samme stol i 10 år, ikke? En, der har taget min stol, og jeg sætter lidt på spidsen, men det er lidt det, som torpen har trukket på os. Altså system, ikke? Og før jeg ser mig om, så er jeg inde i et system. Ikke? Frihed, der hvor Guds ånd er, der er frihed. Det kan være kaos nogle gange, når Gud kommer. Men hvis det er Gud, så er det fantastisk kaos. Der er en orden i det også. Men det bliver sådan, når Gud kommer, at du kan. Nogle gange, så kan du bare glemme at sige noget. Du har planlagt et fantastisk møde. Og hvis du er stadig nok, ikke? Altså, så slår Gud dig bare om kulde, og så sætter han bare i gang. Som du ikke står i vejen. Men vi skal gå lidt videre her, fordi der er så meget i det her med tro. Vi går til Efeserne 2:8. Fordi det er jo det, som er vigtigt, det er at forstå, hvad slags tro, hvad fundament, hvad er vores tro bygget på? Og det er det jo kendt, vi bare læser i 2:8, bare lige en sætning der, den står bedre i den norske, men nogle gange står det bedre i den danske. Den første sætning er, Efeser 2:8. For af den nåde, der er i falsk ved tro, ikke altså, det er nådens grundlag. Du er falsk af nåde, ikke ved gerninger, det er ikke noget, du kan præstere, det er ikke fordi, du bærer andre. Alle har syndet og færdes af Guds ære. Det vil sige, du må komme til kors, du må faktisk altså komme i syndenød. Det er det vigtigste. At du ser du en synder, så du virkelig kommer igen. Stærke omvendelser. Så du ser ved tro, ikke? Og det er det, som er vigtigt. Det er tro. Men at den er bygget på det rette fundament. Og det er Guds nåde. Så har du ret holdning, forståelse. Det betyder, at nåde, det er, at Gud vil altid møde dig igen. Gud er en god Gud, men hvis der er synd i dit liv, så må du gøre det op. Men hvis du har forstået, at Gud er god, så, jamen så og du elsker ham, ikke? Som jeg elsker min kone, altså, så vil jeg bare være sammen med ham. Og jeg ved, at Gud er god, men nogle gange, så må han lige fortælle mig noget. Ikke? Altså, men det er derfor, det er den tro, vi må have. Guds nåde og kærlighed. Der er ikke noget præstation. Altså, Guds nåde er den fuldkommende. Altså, nu er det snart, at jeg rejser hjem igen den 8. mars. Ikke? Det er kvindernes frigøringsdag. Ikke? Altså, Guds nåde, det er den fuldkommende ligestillingsdag. Det er den mest ligestilling, som findes. Og blive frelst og komme ind i Guds nåde og leve for Gud. Så er vi fuldkommende lige. Der er ikke noget konkurrence i Guds rige. Der er ikke noget forskel. Vi er ligestilt, halleluja, hvis du kan forstå det. For Guds nåde, det er den, hvis du kommer for højt op, så må du ned. Hvis du kommer for langt ned, så vil du trukke op af noget. Den står her hele tiden. Kommer du lidt for højt op i atmosfæren, så trækker Guds nåde dig ned.
så du kommer ned til, så du bliver ydmyget, altså du ydmyger dig. Kommer du for langt ned, så er det en konstant liv, hvor stor og kraft du skulle. Og det er helt fantastisk, altså det er alt, Jesus er alt, Gud er alt. Det er alt for mig, altså om Gud har sagt, giv alle dine penge væk, så har jeg gjort det. Hvis han har sagt, giv væk hus, giv væk bil, ja. Helt lade være. Det er særligt at give end at tage. Så læser vi lidt i brevene. Det går godt. I kan forstå mig. Ja. Hebræerne 11:1. Og I er mere sultne. Det er vigtigt at være sulten. Der står lidt om tro også. Vi snakker om fundamentet for tro. Det er Guds nåde. Ikke af gerning. Står her. Tro er fast tillid til det, der håbes på, og bevisning om det, der ikke ses. Så tro, det er tillid. Tillid til Gud. Ligesom børn har tillid til forældre, så er vi tillid til Gud. Og relationer, det handler om tillid. Altså hvis du ikke har tillid til Gud, så kan du heller ikke have et fællesskab med. Men hvis du har taget imod Gud og blevet frelst, så er han jo klar over det. Så forstår du, at Gud er god. For alt bygger på et tillidsforhold. Og når du har tillid til nogen, så stoler du på det. Ikke? Og så kan man bygge gode relationer. Og det er også det man gør, man bygger en relation med Gud. Det er derfor, man har et fællesskab med Gud, man er med. Så man bygger en relation mellem mand og kvinde, altså. Og mellem kristne, gode relationer. Og så ved du, så har Gud lagt noget ned i dit hjerte. Og det er ikke altid, du kan se det. Men når du vandrer med Gud, giver det til ham, overgiver det til ham, og er lydig, så forløser, altså så vil du se mere. Og hver gang du er lydig, følger Guds vej, så kommer Guds kraft bag. Der kan være en kamp for en, men Gud stadfæster aldrig med sin nærvær. Det kan være som helvede bryder løs nogle gange. Før åbenbaring kommer, så kommer den onde først. Og prøver at bilde alt muligt ind, prøver at sige alt muligt. For han ved godt, når åbenbaring når dig, din ånd, dit hjerte, så er djævlen tak. For det eneste satan må bøje sig for, det er når ordet bliver åbenbart, bliver det ud for dit hjerte. Så er han tabt, så kommer satan, og så må, så bliver det renset ud. Og det er jo på en måde det, at når vi tror det, som står her, og bøjer os for det, så bliver det aktiveret. Og så til sidst, jamen, så, kan du, så bliver det en del af dig, fordi du har spist det, ikke? Du har taget det, det er dig. Og du har en tillid til Gud. Og så vil du forstå, at så vil du acceptere de forskellige faser, når du er igennem kampen og sådan noget, fordi du ved, at Gud er god. Mor og far sagde lige nogle gange nogle ting til dig. Ja, nej. Men det var fordi, de mente det.